Så sender vi lige morgennyhederne her fra Ginelle. Der er så meget sne oppe i bjergene, fordi der har været rekord snefald sidste vinter, at den smelter så hurtigt, så Columbia River den er gået over sine bredder her. Så de er ved at lave dæmninger. Og vi bor så lige her. Derinde. Men vi bor heldigvis 6 fod højere end vandet er nu. Men de lover, at inden 4 timer, så vil vandet være steget 2 fod her. Fordi de er nødt til at åbne dæmningerne højere op. Så. Men det er allerede over vejen. Så vi har asfalteret stranden her. Alt det herude, det plejer at være land. Så det er jo meget interessant. Det viser bare, hvor mange kræfter naturen har. Så der er panik på for øjeblikket. Og det er sgu ikke så meget vores hus, der er i fare. Det er mere alle septiktankene, der bliver flottet. Men vi er heldige, fordi vi bor så højt op. Man kan se vejen der. Så vi kan sidde og fiske fra havelågen her om et par timer, så skulle vi kunne kaste en line ud, og så der går Mickey, han er ved at slå græs. It's funny, eh? Og de tror, at de kan hjælpe det med det sanddiger der. Det vil aldrig virke. Men der er panik på nu. At de arbejder som gale for at prøve at holde vores septic fields fri. Det her, det er lidt af en dogmefilm. Det er så lidt senere på dagen nu. Og vandet det er steget. Og det er ikke steget mere end 6-7 tommer. Men nu har de lavet dæmning her. Og det gør ikke en skid godt for noget, for det render jo lige igennem. Så vi går lidt længere hen. Men det bliver spændende, når vandet det forsvinder igen, at vi kan bare gå ud og samle de store regnbueørreder op med fingrene. Men som man kan se, så er vejen altså væk nu. Så vi må se, men vi venter bare på, at de åbner for dæmningerne nede i USA, så de kan tage noget af vandet. Men som man så også kan se, vi bor jo dejligt her. Med bakkerne i baggrunden, solen står op her om morgenen over den bakke der. Så vi er utroligt glade for at bo her. Og ja, alt vandet løber lige igennem dæmningerne. Så det bliver et helvedes svineri, når der skal ryddes op her. Det er godt, det ikke er min
min regning. Ja, man kan se, at vandet det flyder meget godt på vejen. Det bliver spændende i morgen tidlig, men der ligger en tømmerflåde ude, som er bundet til et træ, men det er sgu ikke til at komme ud til den. Nå, jeg tror, vi slutter den her lille dogmefilm her fra, og så må I alle sammen have det godt. Ja, så er der lige et video af vores hus her. Alice bil. Min bil. Vores camper. Det er vores store solsikker. Og de bliver større endnu. Naboens. Der kommer til at ske lidt her i dag. Folk de sidder på kanten af stolene i dag. Det er alright. Guess that's life. Ja, det er så den næste eftermiddag. Og de arbejder som gale. Så de må jo vide noget, vi andre ikke ved. De forventer nok en stor bølge kommer ned. Vi håber godt nok ikke, den når op til vores hytter her. Men de arbejder som vilde, og det er endda efter fyreaften. Så det er jo usædvanligt. Parkeret. Der er godt nok kommet noget vand siden i går.